så er det søndagstur. Den eneste, der måtte blive hjemme, det er Ibi. Ja, som Henrik siger, der er sol. Langt siden vi har set sol. Er du frisk, dreng? Nogle gange så handler det jo ikke om at gå så langt, så vælger vi faktisk bare at stå et sted som her. Det er meget med balance, og det er ren leg. De nogle gange bliver lidt over. Altså sådan en som Magnifique, han kan godt blive sådan lidt overexcited. Ja, Manse, når han er i vand. Og sådan er det, når vi har mange hunde, og når de løber rundt, så skal vi lige styre dem lidt. Så vi skal lige tage det roligt. Også siger Manse, han er bare travlt, han er det der med vand, og han er helt op at ringe. Og så nu, pigerne, de vil gerne hen til Henrik. Og som sagt, så er Ibi jo stadigvæk hjemme på grund af sin bagben. Hun skal opereres den 8. Så det har taget sin tid, og hun går lidt ned på det nu, men det er stadigvæk ikke godt. Men jeg har dækket ind en smertestillende til hende. Så hun tager det fint nok. Nå, men nu stopper jeg, fordi nu skal jeg over på den anden side, kan jeg se. God søndag til jer andre derude. Hej hej.